Og min far var sunget. Der var ikke en fest, hvor de to ikke var med og sang. Lars Robis dansede, og min far sang med ham. Og den sang her, den var meget vigtig, at alle var med. Og alle, den blev sunget. Ligegyldigt, det er derfor, jeg kalder den så godt. Okay, hvilken sang kan du nu? Tossekode. Ja, så var det nok fejlerne und den Schuhs und der Regenwärme kleine Kinder ins alle Feld und der Regenwärme kleine Kinder ins alle Feld marschierten Kinder in der Lehre, wenn ihre Lehre verstehen, wie viel in die Röschen Jerusalem Shazam.
because also people bought things in my father's shop and they couldn't pay it in one time, so maybe sometimes it took years before they got finished to pay. So how did there your are father more get people. money? What? How did your father get money? All the Jewish people didn't have to pay, they pay maybe 5 kroner a month. And then he was like a bank. Yeah, and I can tell when he died, my mother said to me, you really know there's so many people who really has to pay far for a lot of it. I said, let me know who it is, let me go out. No, He didn't get the he money. didn't want me to go out and Really? ask for the money. But however, I can tell you, I don't know if I have told you before, there was not a simcha I haven't been, because all the Jewish people, when they hire porcelænsmarker, altså de lejede jo porcelæn hos min far. They til rented Tilburg. dishes at her From your father. father, yeah. And they bought a lot of things for drinking. and So they had to invite and you. they had to pay maybe once a month. They pay maybe 5 kroner. That was a lot of money. So when my father died, there was still, and even that he hasn't had this job the last 10 years, there were still people They were who paying. has to pay my father. And I asked my mother, can we go out and get the money? No. When they pay. Yeah. So it's okay. But I have been to, so I have maybe told you before, my parents were invited to Awesome Folk. No children was there. But he always said, my daughter are coming. Yes, but since the people said, no children, then you don't get credit. You don't, no credit, no credit. So, So they were, and I have said, I can't enough tell you all this important I have been the only child sitting, and I remember our old chief rabbi. did you play piano for them? No. The old chief rabbi, his name was Friediger, and he liked to drink. And his wife Fanny, she is Fanny, always said to him, no, don't drink more, don't drink more. Good, stop. And he loved it. Loved to drink. Yeah. He was a shicker. Yeah. But it was awful. Only lonely child, and you know, and all the Jewish family, when they had weddings, it was in fine Places, yeah. places, and I can tell you, even after my father died, and I said to my mom, he said, it's crazy, why can't you go out and get the money? She didn't want it. No, He said, it's over. that's wonderful. Yeah. Kan du ikke synge? Det kan jeg ikke synge. Hvorfor spiller du ikke ind, du kan synge? Du kan godt kigge på mig også. Dirigent. Gør hvad du vil.
Men du skal synge også. Ja, få alt det der ud af halsen. Syng lidt højere. Simon, noget at fortælle os? Hvad? Har du noget at fortælle os? Fortæl jer, hvor herre bevares. Jeg skal ikke fortælle jer om alle mit private daglige liv. Du har sgu ikke noget privat Jo. nu. Nej, det har jeg ikke, for mine børn er efter mig hele tiden. Er det noget, du vil fortælle Kirsten og Paul? Fordi de får en kopi af det her. Men du bliver nødt til at tale lidt højt, ellers kan man ikke høre det. Hvad skal jeg fortælle Kirsten og Paul det samme, jeg fortæller det? Jeg fortæller dig, at I er gode og søde og rare alle sammen. Ej, vent lige lidt. Jeg er den bedste. Min bedste er død for mange år siden. Nej. Jeg er dit bedste barn. Okay. I er bedste børn alle sammen. Færdig med dig. Og jeg har ikke noget beklage mig over. Nej, det kan du også lige våge på. Og jeg er glad for, at jeg endnu stadigvæk er i stand til sådan at klare mig selv. Og sådan der. Og hvad ellers? Og er glad for, at I vil se mig. Okay. Det vil vi heller ikke, men vi bliver nødt til det. Når Marker siger, at vi bliver nødt til det. Okay, skidt være med det. Det er jeg også ligeglad med. Jeg lader som om det er, fordi vi gerne vil. Og jeg nyder at se mine børnebørn og mine oldebørn. Mine egne børn kan du sgu være ligeglad med. Og hvad så? Og ellers er der ikke noget. Jeg skal ikke beklage mig. Jeg er glad for, at jeg kan klare mig selv. Det er vigtigt. Mor, fortæl mig, hvad forskellen på den måde, de russiske og polske kvinder, de puttede læbestift på. De russiske kvinder brugte ikke meget læbestift, og de brugte ikke meget kosmetik i det hele taget. Det var mere de polske kvinder, der altid var pænt klædt på med læbestifter, som hang lidt uden for læberne og sådan noget. Men de var altid bedre klædt end de russiske kvinder. Men det morsomme var, at de polske jøder havde faktisk slet ikke råd til det der. Og de russiske jøder vidste, at sådan gjorde man ikke. Man måtte passe på sin økonomi. Det husker jeg fra min fars forretning, at det var hovedsageligt polske jøder, der altid skulle have nogle kæmpe fester, så havde de ikke råd til at betale den der fest, når det bagefter kom dertil. Der var aldrig så mange russiske jøder, der holdt de store fester. I min barndom i hvert fald. Og hvad ellers? Ja, jeg har haft en dejlig mor og far. Og jeg håber ikke, jeg har været værre end min egen mor. Og du var den værste. Du var sgu da den værste. Ja, det kan godt være, at I synes det. Men så har jeg haft nogle dejlige forældre. Det... Ja, du ville ikke have, at vi skulle have det? Nej, nemlig. Så blev vi lige så forkælet, det gik ikke. Jo, min far var slem, min mor var mere fornuftig. Min far sagde jammerkind til det hele, og min mor sagde herrsel. Det gør man ikke. Man siger ikke ja til alting. Så sådan var det. Så kunne de sidde og diskutere det stille og roligt, når jeg var gået i seng. Så troede de ikke, jeg kunne høre, hvad de talte om. Det var da vi boede i Borgade. Ja, det var dengang. Det var en mand. Ja, ellers er der ikke noget. I dag er jeg heldig. Jeg har dejlige børn og børnebørn og oldebørn. Og det gode ved det er, at de bor langt væk, så de ikke skal fortælle mig, hvad det er, jeg skal lave. Ellers noget? Vi kan sgu da sagtens fortælle dig, hvad du skal lave. det kan I godt. Ja, det kan I godt. Men du elsker mig allermest, ikke også? Jeg elsker jer alle sammen. Nej, jeg er den, du elsker Jeg mest. elsker jer alle sammen meget godt.
Og så kan man være forskellig. Kirsten og Paul, må vi ikke være ærlige. Det er mig, hun elsker mest. Ej, hvor er du umulig. Egoist. Ja, okay. Mere endnu? En til, og så er vi færdige, så skal jeg have tøj på. Hvad skal jeg så sige? Hvad skal du? At jeg har nogle skønne børnebørn og oldebørn. Okay. Nå. Spil Jeg ved en lærkerede, den lavede du altid sange til. Sig farvel. Farvel. Okay. Fortæl mig. Ja, jeg var ansat i et pelsvarefirma, og det var mens tyskerne var her, og så skulle der komme en pelsvarehandler fra Østrig, og så bad min chef mig om at tage ud i lufthavnen og hente ham. Men for at komme ud i lufthavnen skulle jeg have tilladelse af tyskerne, og jeg skulle bare op og hente nogle papirer. Og der blev ikke spurgt, om jeg var jøde eller ikke jøde. Det var endnu ikke på det tidspunkt. Og jeg blev sendt op på Sjællehuset og skulle hente papir for tilladelse til at gå i lufthavnen. Og der blev jeg lukket ind i et rum. Der var totalt tillukket, ingen vinduer. Og jeg havde det ikke godt. Jeg rystede over hele kroppen og kunne næsten ikke få luft. Og døren blev lukket, og jeg kunne ikke komme ud. Og der gik sådan et kvarters tid. Og så kom der en tysker ud, og så gav han mig papirerne, så jeg kunne komme afsted. Men jeg må indrømme, at jeg bare blev ved med at tænke, bare jeg ikke besvimer. Fordi jeg var bange for, at Var du dygtig til i de dage til besvime? Jeg var bange for, at de måske ville arrestere mig og spørge, om jeg var jøde eller ikke jøde. Men der skete ikke noget som helst. Så fik jeg papirerne, og så sagde jeg til min chef, jeg gør det altså ikke. Jeg sagde ikke til ham, at jeg havde fået papirer og fået lov. Jeg sagde bare, at jeg fik ikke tilladelse til at gå ud og hente manden. Og så var det løb kørt. Men rædslen ved at kunne stå i et tillukket værelse, der blev låst, så jeg kunne ikke komme ud. Ingen vinduer. Det var lige noget for mig. Mm.